Så jeg har gjort det her hele natten, mand. Jeg kan se det på min telefon. Nå, jeg skal ud og hente. Så går der ikke mere blandt. Endelig er jeg kommet til menu. Jeg vil gerne købe en telefon, en iPad og et blinklys. Tag dem nu. Kom. Lol. Tag dem. Jeg tager dem her. Fucking tager den her. Skynd dig. Så tager du den her. Skynd den her. Så tager du den fucking her. Jeg slår det til dig. Tag den her. Tag den der skærm. Det er fucking bra. Så kan I se, at jeg har været her. Det er jo kraftigt at have den her. Hvor det kan være. Mukker. Lad den være, mand. Det kan være en bombe. Skynd dig. Det kan være en bombe. Ja, så bliver det 353 kroner. Ja. Så. Tak. Så er det. God formiddag. Jamen, min dør er åben. Man kan åbne bare sådan og se. Hvad? Der er money, så var det hele. Og min computer? Ja. Så må man ringe til politiet. Hallo? Snakker jeg med politiet? Ja, det er politiet. Ja, okay. Men jeg har lige haft indbrud i mit hus. Jamen, hvor bor du henne? Hej, jeg bor Humlebysvejen 11. Ja, jeg kommer nu. Hej, er det dig, der har haft indbrud? Ja, det er mig. Hvad er det for sjovt? Min computer, blandt andet. Hvor stod den her? Stod den ikke der? Der. Jeg har haft en masse lån. Og så har de smidt penge, alle mine penge rundt om. Små. Hvad har de lavet? Stil mit pengeskaber. Sådan nogle svin. Ja, men altså hvis du kan undersøge det, jeg skal nemlig ud og passe en, der hedder Anders. Ja, du smutter bare. Hej. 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 Min ting. Hvad? Har du taget min ting? Det er min ting. Jeg har en, der ringer til politiet for det. Okay. Jeg er også bange for politiet. Jeg ved slet ikke, hvem det er. Hvad så? Har du fundet nogle beviser? Der var 2 drenge. Og jeg har fundet sådan nogle lidt hår og sådan lidt. Og så fandt jeg også den her. Så det Ja. må være en af dem, der har brugt. Jamen, jeg har allerede fundet, fordi det var ham Anders her. Som Er det vi... det? Ja. Ham skal jeg snakke med. Skal jeg ikke? Nej, det behøver du faktisk ikke, fordi han er faktisk også en idiot. Hvis man skal være helt ærlig. Så... Skal jeg ikke snakke med ham? Nej. Nej, så går jeg igen. Ja, farvel, politimester. Stop nu med at bide de der, mand. Så nu gør du aldrig igen, vel? Så nu gør du aldrig igen. Nej. Og vi siger det til din far. Nå, hvad har du lavet i dag? Hvad var det, du har lavet? Indbrud. Har du taget alle de der ting, imens jeg ikke var der? Ja. Jeg tog kysten med til stranden, og jeg græd efter muslinger hele eftermiddagen. Fuck, har du lavet, mand? Jeg har lavet indbrud, så fjerner for helvede, far. Vi må ikke slå børn. Skal jeg melde, at det er politiet, selvom jeg er smakket? Hold nu kæft, mand. Og de er alle sammen sten. Nej. Men det gør du ikke igen, vel? Kan I mærke varmen? Jo. Det gør du ikke igen, vel? Nej. Hvad er det? Stop.